I til lidt luft omkring jer, lidt heste i baghaven, tæt på vand og så videre, jamen så kunne det her godt være huset for jer. I dag er vi taget ud til Boring, Skovgyden nummer 5. Her der får jeg altså rigtig meget hus for penge, og det er noget af det, jeg gerne vil vise jer i dag. Selve huset er opført i 1994 af 118 kvadratmeter, og dertil har I faktisk også en garage på hele 50 kvadratmeter. Rummet, jeg står i her, jamen det er her, hvor man samles. Det er hjerterummet, det er stuen, det er køkkenalrummet, og det er det, der forbinder huset. Der er et værelse ind ved siden af, to værelser, badeværelse og bryggers, så der er faktisk alt, hvad kernefamilien har brug for. Så det her ikke bare spændende noget. Ring til mig, hvis det er noget, du er interesseret. Mit navn er Adam, jeg kommer ned fra Danbol i Middelfart. Alt det her, det kan blive jeres for 1.395.000. Hvad siger I så?